Nu er jeg jo sjældent lige så pænt klædt, som den gode Henrik Drebold er. Men selv for mig, så er jeg sådan meget casual i dag. Og det er fordi, jeg egentlig er lidt på vildmarkstur. Jeg har lige taget en pause for at køre en tur i, hvad jeg måske i virkeligheden kunne finde på at argumentere, er den ultimative vildmarksbil. Er vi i en Defender? Er vi i en stor G-klasse? Nej, vi er ikke noget af det. Vi sidder bag roret i den nye Mercedes AMG E53 Cabriolet. Og det er en skidegod vildmarksbil. Det vender vi tilbage til. Lad os lige runde den helt kort. Det er jo sådan set den samme bil, som den Henrik og jeg, vi for nylig kørte til Stuttgart i for at prøve S-klassen. Og på den tur, der brugte vi en del minutter på at brokke os over vindstøj fra navnlig den ene dør. Vi løftede også sløret en lille smule for, at det formentlig var en fejl, der knyttede sig til den konkrete bil og ikke var et generelt problem. Det er hermed bekræftet, så nu lukker vi lige den en gang for alle. Der er, selvom det her endda er en cabriolet, der jo selvfølgelig i sagens natur gerne er lidt mere løsligt sammenføjet, meget, meget lidt vindstøj. Det er dybest set som at køre i en bil med fast tag. Række 6'er på 3 liter, 429 hestekræfter derindunder, og en tur fra 0 til 100 på lige godt 4 sekunder. Det er de specs, man sådan for alvor har brug for i den her. Den er rasende hurtig. Men den hedder jo 53. Det er endnu et af mange nye tal, der ligesom er blevet fået til Mercedes ordbogen. Og det dækker jo over, at vi er op over de små, om man så må sige, kraftudladninger i AMG-land. Men vi er ikke helt oppe på 63, og så synes man åbenbart, at det gav mening at kalde den 53, så minder det lidt, uden at være det helt. Og det er jo selvfølgelig heller ikke en 63 motorisering, vi sidder på. Ikke kun fordi den ikke leverer lige så mange heste som en rigtig 63 AMG, men også fordi det jo ikke er nogen V8'er. Det er bare den samme række 6'er, som i alle mulige andre motoriseringer. Man har bare vredet lidt flere heste ud af den. Og jeg synes ikke, det gør en skid, fordi jo, det er da rigtig, rigtig fedt at køre V8'er, men det er faktisk også meget fedt at køre med en række 6'er, i hvert fald når den er sådan her. Den er super responsiv, og den er rimelig rolig at køre med, når man ikke sådan skal noget og bare kører som nu. Så ligger jeg snirkler på med 80 km i timen nu og 1100 omdrejninger. Der er ingen larm, det er helt fjong. Og når jeg så våger at træde lidt på pedalen. Ullalullalu. Så er der altså masser af den der herlige rundsavslyd, som vi godt kan lide, når vi har brugt penge på en bil med en fandens masse hestekræfter. Det er jo ikke, man kører den jo ikke, fordi den skal køre stærkt kun. Man kører den også, fordi den skal lyde pisse fedt. Og jeg synes faktisk, den lyder ret fedt. Men lad os komme ud og kigge lidt på den. Og det skal vi jo gøre ude i vildmarken. Se! Så er vi der. Skal vi lige have det hele ned. I den perfekte vildmarksbil. Fordi ikke alene har den her selvfølgelig firehjulstræk, så man sidder ikke fast nogen steder. Man kan også året rundt køre rundt med frit udsyn til Guds fri natur. Og det er jo helt genialt. Og så kan man sige, at den store Defender eller den i den G-klasse, jamen de er jo skabt til at køre igennem terrænet. Men også rigtige fritidsfolk. Vi går jo igennem terrænet. Så bilen skal bare kunne komme frem til, og det kan den her, og det kan den gøre i en helvedes fart med alle de hyper. Så den er genial. Den perfekte bil til the outdoorsman.
Ikke at jeg sådan for alvor tæller mig blandt dem, men I ved, hvad jeg mener. Herinde i kabinen er der sket en lille smule nyt i forhold til hele det her betjeningspanel hernede. Nye skærme. Pianolakrattet, som vi har været over, og som det er svært at elske, men det er sådan, som det er. Ellers så er det meget Mercedes. Og udenfor er der lidt nyt på grillen og så videre. Alt i alt er det meget en E-klasse. Nu hedder den bare 53. Og det er et godt tal. Man bliver måske aldrig helt så forelsket i tallet 53, som man bliver i tallet 63. Men til gengæld så er det her altså en bil, der kun ligger lige over 1,5 million i indkøbspris. Det får man ikke meget 63 for. Så det er måske sådan lidt en lidt billigere, stadig meget dyr, men lidt billigere bil, hvis man er kommet til at bruge alle sine penge på vandrestøvler og termosoveposer og flotte telte.